Det der er så ørens øje. Fokusere, fokusere, fokusere. Der. Og der er den der, ikke husk, hvad den hedder, med det der inde i øjet ved pupillen. Og så Harry, hvad er det nu, det der der? Harry, hvad er det? Den der? Ja. Det er tarm. Tarm, ja. Og så er der leveren. Lever. Og den der, ved jeg. Nyre. Hjerte. Hjertet. Ja. Og det der, det ved jeg ikke. Harry, det der, det er tungen. Det er tungen. Det er ikke tungen. Skal vi da ved? Det er ikke hjernen. Prøv at spørge os. Og her er... Du har ret i, det er tungen, ja. Den ting, der sidder om dig. Gælden. Gælden. Og prøv at se. Tungen. Jeg har kigget på. Og det er fisken.